คนหุ่นเหินหาอีเดเนียฉันที่เก่าพออยู่นะฉันเต้นสตากิลอยู่นะฉันหันหอยเมกติบูลอมไข่ชิ้นมูลโอ้โหชอบเรือหันอัพที่คลิกเกนพวกคลินิกเกนที่พอซีกโอหัมนิ่มไม่มาเน้นอุ้ยมาฉันเน้นชอร์สกิกไม่หัมฟอร์สตากิลอยู่นะฉันStakkels Jonathan, så røg med visdomstanden, det skuden for standen på Jonathan. Tandlæger, det er min store skræk, der kan man få et alvorligt knæk. Hammer og mejsel og tang og bor, til skurakkernes sidste ord. Og når man endelig er kommet hjem, kommer man dog til de fulde fem. Men det er nu sjældent, det går sådan, som det gik denne her Jonathan. Jonathan, han har en visdomstand, og han er rundt på gulvet på grund af hullet, han har i denne her tand. Det går på Jonathan, den stakkels Jonathan, han har en mægtig bul omkring sin mul, og så ryger han op til klikken på klinikken, de får set på ham. Ned med manden, ud med tanden, så er det sket med ham. For stakkels Jonathan, den stakkels Jonathan, så røg med visdomstanden, det er skuden for standen på jorden.